Jeg blev forelsket i det her. Hold da op. Se, de kører lige forbi, og de aner ikke, hvad de går glip af. Sådan har det ikke altid været. Har det ikke? Nej. For 40 år siden eksisterede den motorvej slet ikke. Ikke det? Nej. Dengang kørte bilerne gennem landet på en helt anden måde. Hvad mener du? Vejen skal ikke igennem landet som den motorvej der. Den fulgte landskabet, du ved. Den steg, den faldt, den bugtede sig. Godmorgen. Dejligt have, hva? Bilerne kørte ikke på den for at nå hurtigt frem. De kørte på den for at nyde turen. Det er længe siden, men faktisk ikke så længe siden. En anden verden. En anden tid. Vi var som en, vi lagde sten på sten. En by blev til. Den blev stor og stærk. Det var din by. Men hvad skete der? Vejen blev ført udenom byen, så folk kunne spare 10 minutters kørsel. Tiden går. Og alt forandres by og land. Du er klar til det, der kommer. Du ved, du kan. Du ser det aldrig komme, før en verden ramler ned over din by. Intet varer ved. En lukket forretning bliver til flere. Pludselig er der ingen, der kan bruge os mere. Vi bliver her, selvom alting lukker ned. For det er vores by, vores kærlighed, vi bliver ved. Det er vores by. Hvor ville jeg gerne have set den her by i den storhedstid. Hvis du vidste, hvor mange gange jeg også har drømt om det. Men på en eller anden måde skal vi nok få den by på landkortet igen. Ja. Yeah. Hey, forresten, tak for køreturen. Jeg har virkelig nydt det. Det er faktisk rart at tage den med ro en gang imellem. Det var så lidt.